Nu skal vi på rundtur i grusgraven i Hedeland sammen med naturvejlederen Stig Egelund fra Københavns Amt. Jeg vil gerne byde velkommen her til en dejlig solskinsdag i Hedeland, til en tur i geologiens tegn. Jeg hedder Stig Egelund og er naturvejleder i Københavns Amt, der står som arrangør af turen, sammen med Danmarks Naturfredningsforening for Høje Taastrup. Ruten den er en cirka 3 km lang, men nogle af jer vil nok opleve eller fornemme, at den er meget længere, fordi vi skal nemlig en hel del op og en hel del ned igen. Og vi skal også forcere nogle jordbunker og et udtørret, jeg håber, det er udtørret det vandløb. Fordi nu har det jo været tørvejr i langt, over 14 dage snart, eller i hvert fald over en uge. Så vi regner med, at vi kan komme tørskud igennem vores rute. Og det kan så også få mig til at sige lidt om selve Hedeland herude, som er et 1500 hektar stort område. Grusgravning, friluftsområde, som man også kalder det. Vi skal helt tilbage til slutningen af forrige århundrede. Nej, det bliver jo så slutningen af, slutningen af 1800-tallet, 1897, da F.L. Smith startede med lergravning herude. Og det var egentlig sjovt, når vi nu kigger rundt her i landskabet, så er det jo mest grus og sten, der er her. Men der er altså også ligge nogle lommer med ler, og det var det, det egentlig startede med så langt tilbage. Indvindingen af grus herude tog meget voldsomt fat der i 50'erne og 60'erne, motorvejsbyggeri. Hele Køge Bugtplanen med Brøndby Strand og alt byggeriet dernede. Og det tog mange ressourcer herudefra. Så til sidst så lignede Hedeland et stort månelandskab, kraterlandskab. Og det fik så folk til at sige, jamen nu må vi vist hellere til at regulere den udvikling her lidt, så ikke det bliver fuldstændig åben. Den egen, Hedeboegnen, som var meget rig på landbrug og også Hedebo klædedragten snakker man jo om, den var ved at forsvinde. Så man gik sammen i de to amter, Roskilde og Københavns Amter, og de tre kommuner, Roskilde, Greve og Høje Taastrup, om at lave et interessentskab, således at man kunne styre udviklingen lidt herude og købe op efterhånden, som graveselskaberne de havde udvundet nok herude. Og så kunne man reetablere, gendanne området, plante træer, lave fiskesøer, golfbaner og alle de mange ting, som sker herude. Vi har jo konkurrence fra blandt andet hjemmeværnet, som har noget i gang heroppe ved Brandhøjgården, og så har vi jo St. Georgskilderne derovre med hvad der er, sejladserne, altså flyvning med drager. Så vi troede ikke, der var kommet så mange. Men jeg tror altså, vi er over 150 nu. Så det gør også, at vi har været nødt til at lave lidt om på vores rute lige nu her. Men vi starter med at gå ned i lergraven ned ved en af grillhytterne, og så fortsætter vi over mod et graveprofil herovre. Det nemmeste er, hvis I bare følger efter mig. Ikke? Godt. Ligesom John Wayne siger, follow me! Vi er nede i lergraven nu, og det var det, jeg lige kort var inde på op. Ved vores start derop, at her der startede indvindingen af råstoffer på Hedeboegnen. Den gamle Hedeboegn, som lå mellem Roskilde og helt ned til Køge og så Taastrup, var en meget frugtbar, flad, slette og træløs. Og det er egentlig der, navnet hede kommer, når man ser det i østdansk betydning. For det er ikke en hede i jysk betydning, altså med hedelyng og blikker og alt det der. Faktisk er egnen herude meget frodig. Der har været dyrket mange produkter, som er blevet kørt ind til grøntsagsmarkederne inde i København i 1800-tallet og længere tilbage også. Men så fandt man altså ud af, at der under den ler og den muljord, og der fandt det sig altså grus og sand i store mængder. Og så kom det så til at ligne et helt andet landskab. Og så kan man jo gå hen og nyde udsigten ud over vandet her. Og dem af jer, der står tættest på vandet, kan I se, at vandstanden er meget lav. Og det er egentlig typisk for, at vandstanden i søerne herude i Hedeland, den svinger meget, alt efter hvordan de forskellige selskaber herude, de indvinder grus. Så det er en kunstig regulering af grundvandstanden, der finder sted herude.
Så nogle gange, selvom det har regnet meget, så vil man opleve, at der er helt tørlagt i nogle af søerne. Ler bruger man jo til tegl, altså til mursten og tagsten. Primært mursten. Ja, og det har også været typisk, hvis man, ikke fordi vi skal gennemgå hele branchen, men det er typisk, at for årtier tilbage, der var en masse små grave, hvor man leverede lokalt til området. I dag der er jo meget få teglværker tilbage. Få steder, og det er store produktioner. Det har sådan været udviklingen. Men det er meget typisk, når vi er tilbage for eksempel i 50'erne, så var der masse små produktioner, også af grus. Der er sket en centralisering i produktionen, både inden for ler og tegl og inden for grusproduktion. For små 100 år siden tog private grundejere de første spadestik til grus- og lerindvinding i Hedelandet. I starten gik det langsomt. Kun små, spredte og tilfældigt beliggende huller. Men fra begyndelsen af 1950'erne, hvor København voksede mod syd og vest, blev gravet til mod accelereret betydeligt. Omkring 1970 var flere hundrede hektar god landbrugsjord godt på vej til at blive gennemhullet. Grusindvinding, lossepladser, lastbiltrafik og miljøproblemerne måtte styres. Derfor opstod ideen om i fællesskab at vende udviklingen, og i takt med den fortsatte grusgravning at opbygge et genbrugslandskab. Ikke til landbrug, men til fritidsformål. Et stort og helt unikt fritidslandskab for de mange, som flyttede vest og syd for København. Okay, nu prøver jeg at råbe rigtig højt og snakke meget langsomt. Jeg kommer jo fra amtets grundvandsafdeling, og vi er meget interesserede i det her område, fordi, som Stig sagde også lidt tidligere på turen, at der indvindes rigtig meget vand her. Det er sådan, at i hele amtet, der bliver der indvundet omkring 40 millioner kubikmeter vand om året, eller 40 milliarder liter vand. Og det er sådan, at amtet er næsten selvforsynende, også kun næsten. Omkring 5 millioner kubikmeter vand må vi have importeret udefra. Det er også sådan, at en del af vandet sendes ud, og vi får også vand andre steder fra. Det er jo sådan i hovedstadsområdet, at vandet bliver jo kører på tværs af amtsgrænserne. Men 6 millioner af de der cirka 40 millioner kubikmeter vand, det indvindes nede på den, der hedder Solhøj Kildeplads, som ligger nede bag Reerslev, en par kilometer øst for Reerslev og en par kilometer syd for Hedehusene. Der er 8 boringer der. Der er utrolig ydende. Jeg tror, de har Danmarks rekord. Den er 6 millioner kubikmeter vand, kræver også et meget stort opland. Og meget store dele af det her opland, det ligger ud under Hedelandsformationen, altså hele Hedeland her. Og det er både noget, der ligger i Københavns Amt, og det ligger i øvrigt også et godt stykke ind i Roskilde Amt. Men generelt skal jorden være helt ren, når den kører hertil. Og grunden til, at den skal være helt ren, det er, at hvis ikke den er ren, så siver opløsningsmidlerne og olieforureningen ned, og ryger direkte ned i grundvandet og kører ned til vandindvindingsboringerne. Og det kan godt transporteres over kilometer, sådan nogle opløsningsmidler. Og som sagt, 6 milliarder liter vand om året, det er 15% af indvindingen her, og vi er meget på tæerne over for, at der ikke sker noget med den drikkevandsressource herude. Det er en frygtelig rodet affære. Det er sådan noget med nogle store sten. Den er også relativt lerholdig. Og ja, det afsat kalder vi det af isen, afledet af isen. Det er nemlig sådan en is. Den er ikke bare ren is. Der er en masse materialer, der er rodet op i den igennem tiden, når den sådan er blevet presset fremad, og masse materialer er blandet op i den. Det, der så også er her, det er, at hvis vi ser nedunder, der er jo nogle uslag, og det er det vi kalder Hedelandsformationen. Og det er jo nogle, I kan se, der er en masse vandrette lag. De er godt nok også lidt bugtet og forskubbet, men det er et kendetegn ved de lag, det er, at de er afsat af smeltevand. Det, I skal forestille jer, det er, at der er stået en stor bullerne is, en bred, ligesom på Grønland eller på Svalbard. Man kan også nogle gange se sådan lidt, hvis man er i højderne i Norge, hvor der er sådan store, fine, ved Jotunheim for eksempel, store, fine ispartier. Fra isen er der så bulleret en masse smeltevand ud fra alle mulige huller i isen, kan man sige. Det, der så sker, det er for eksempel i lidt varmere tider eller hver sommer, så smelter der noget af isen væk. Det vil sige, at der var et isfremstød, der kom fra Østersøen, mener man. Og
i omkring Østjylland, der nåede det der isfremstød ikke længere. Da det så smeltede tilbage, at så er hovedparten af hedelandsformationen blevet dannet af alt det der smeltevand, der blev aflejret. Og så da isen endelig forsvandt, så kom der så et lerlag ovenpå, da isen helt forsvandt væk. Men den har jo stået i lang tid og smidt en masse materialer ud og dannet en stor slette. De der boreprofiler, dem bruger vi så til at skrive, hvordan er... Det er jo sådan, at gruslandet har altid meget vand i sig, så der kan for eksempel, hvis der er forurening på et sted fra en forurenet grund, så fordeles forureningen oftest via gruslaget. Det vil sige, at vi kan bruge profiler til at beskrive, hvordan tror vi, det engang har set ud for 10-15.000 år siden. Så det var noget, det der også var med i reklamen i radioen jo. Det er jo sådan, at herude i Hedelandsområdet, og der har vist også været en tegning i Vestegnen, eller et foto i Vestegnen, der har vi faktisk Danmarksrekorden af en mammutstødtand, der er fundet. Og det er sådan, at den er 126 cm. Altså ikke engang hele tanden. Det har jo været nogle meget store tænder, de har gået rundt med. De ældste mammutdateringer, de er en, jeg tror det er en 15-16.000 år gamle. De er dateret ved kulstof 14. Og det er sådan, at mammuten uddøde, da vi havde haft den sidste istid, så har man ikke fundet flere mammutter. Hverken her eller nogle steder på andre steder, på, hvor den har levet på den nordlige halvkugle. Opbygningen af amfiteatret blev påbegyndt i 1994 og afsluttet i 1996. Amfiteatret er opbygget i en klassisk geometrisk form, men materialerne er stedet jord, græs og træ. Der er plads til 3500 tilskuere på amfiteatrets terrasser. Nu har vi været på rundtur hernede i grusgraven. Hvad har I andre spændende ting herude i Hedeland? Ja, her om 14 dage der er der en snapsetur herude i Hedeland, hvor vi skal rende rundt og finde havtorn og hunderose, bær og andre urter, der kan bruges til at lave snaps af. Og så giver vi nogle gode råd om, hvordan man gør det. Så det er meningen, at folk skal have en lille pose med og en rosensaks eller en kniv. Og så går vi rundt sammen og samler ind til at lave urtesnapse. Hvad har I andre aktiviteter? Har I kun grusgrav, eller har I nogle andre ting på? Ja, jeg er ansat som naturvejleder i Københavns Amt, så jeg kommer rundt i hele området, alle 18 kommuner, der er i amtet. Der er ture også op ved Søllerød i nord, og der er herude på Vestegn, der er nede i Strandparken, nede ved Ishøj. Så vi kommer mange steder rundt i amtet. Men herude, jeg så, der var noget med noget ski. I har en, er der kun den her grusgrav herude? Altså jeg tænker på, at der er golfbaner og sådan. Hvad har I sådan forskellige ting herude? Ja, altså det ligger så ikke i... der findes jo et interessentskab, som styrer alle aktiviteterne herude. Det vil sige, at det er egentlig foreningerne, som har de forskellige elementer herude, som styrer det og har alt det med medlemmer og kontingenter og sådan noget. Så der er også en skiforening, der er også en golfklub, og der er en særlig gruppe, der tager sig veteran-toget der.
Så det er noget, som selvstændige organisationer står for herude i det her meget store område. Så det er ikke amtet, der på den måde styrer det. Laver I tit ture som den i dag? Ja, den her tur, som er anledning af geologiens dag, det er hver andet år, man laver det. Gerne her sidst i september måned. Så det er sidst for 2 år siden, at den tur var her. Men jeg har ude 2-3 gange om året med forskellige arrangementer. Jeg har også haft insektsafari herude, hvor vi fanger sommerfugle og har gravet nogle glas ned i jordbunden og fanger biller, der i løbet af natten falder ned i de her glas. Hvad koster det at komme med på de ture? Det er gratis at være med. Så det er ligesom at låne bøger på biblioteket. Det er et gratis tilbud. Hvordan får folk de informationer om, at nu er der ture? Hvor kan de læse om det her? Det kan man læse om i en folder, vi udgiver 2 gange om året. Der er en sommerfolder og en vinterfolder, der beskriver de forskellige offentlige arrangementer. Så der er alle velkomne. Nogle af turene er så specielt egnet til børnefamilier, og andre de er sådan lidt mere bredt orienteret mod borgerne i amtet, kunne man sige. Som for eksempel turen i dag her. Hvor kan de få de folder hen? Dem kan man få på biblioteket, på rådhuset og på S-togstationerne. Apoteket kan man også få det. Også nogle af lægerne. Så vi ligger dem ud mange steder.